Okay. Den er det løber. Jeg samler noget sand til glas. Den er det. God idé, Jeg har glas er mistet så godt. meget, jeg kan ikke engang sprinte lige nu. Nej, jeg kan Jeg heller også ikke. ramme mad. Nogen jeg må få en skovl af. Er der nogen der samler mad? Jeg kan heller ikke løbe, og jeg har Jeg laver en overhovedet ingen liv, underground fordi hole. tandfindes Jeg lægger har slået mig ihjel. Okay, hvor laver vi vores hus henne? Altså, jeg er i gang med at lave en pool underground. Okay, så tager vi det som vores sted. Det er i orden. Yes. Godt. Super dejligt. Hvor er du henne? Så skal vi hen og sætte home. Jeg går ind og sætter home med dig. Jeg er herhenne. Ved bjerget, eller hvad? Ja, lidt ved siden af der, hvor vi startede. Hvad hedder du? Ghostboy_JR. Hallo, jeg har brug for noget spil. Jeg laver lige en høj jordting, Ja. så man kan se, hvor det er. Og Jeg er ved derovre. at dø. Jeg er ved at dø lige herovre. Jamen så find nogle køer og sådan noget. Jeg har kun fundet en, og den er allerede død. Okay, Jeg laver en crafting table. Jeg har lavet en crafting til jer. Kan man godt TP? Så stil crafting. ja. Så kan I Cirka sætte til home fem, her. den Så her kan I, server. så kan I sætte home. Kan man godt TP? Ja, det tror jeg godt. Jeg håber, man kan sætte home i hvert fald. Ja, Det kan man godt. Ja. Prøv lige at TP. Jeg prøver lidt TP til en. Det er for en domain, man skal bruge til at Ja, det virker. Ja, det virker. domain skal man bruge til at sætte. Jeg går et eller andet sted hen og prøver Du at siger mine lidt. skråstreg set home i et Ja. ord. Og så der er en, der går i gang med at bygge det fint, og så vi andre, vi skal jo sådan lidt Jeg skaffe mad. samler mad. Vi Jeg skal... er i gang med at skaffe sand til glas. Ja, det er Jeg også fint. samler også mad af et Jeg sted. mangler rigtig meget Jeg mad. går et helt andet sted. Jeg går et helt andet sted for at samle mad lige nu. Jeg samler også mad, for jeg har virkelig meget. Hvorfor kan jeg ikke se chatten? Hallo, ingen spis noget mad. Det skal først brændes. Det Ja, ved jeg godt. husk det. Ikke Jeg har egoistisk. fundet nogle køer. Godt, så... Jeg har kun et halvt HP. ja. Jeg har heller ikke så meget liv, men vi må lige klare os. Kukuya. Jungle, det er godt sted. Så. Jeg har En stak glas nok. Hallo, der er der fundet mad. Prøv at skrive noget hjem med det, så vi kan dele, fordi vi skal have noget at spise eller noget. Jeg har kun fundet én ko, Nogen, faktisk. der har fået noget kyllinger, så gem æggene. Vi skal snart give af mad. Jeg går lige ud til nogle mæt, tror jeg. Hvad er det? Jeg tager sten, jeg finder sten, jeg finder sten. Hallo, Eller vi. Kasper, er det ikke dig, der hedder Elvis, eller hvad det hedder? Jo. Jo, men ham der, hallo, folk. Jeg tror, det er langt nok ned at bygge et hus. han er mega vil gerne spørge. Ja. Jeg leder bare efter mad lige nu. Jeg har sat home, så når jeg kommer og har noget mad, så kommer jeg tilbage. Og så er der bare nogen, der skal have fundet noget kul, så vi kan brænde det. Og nogen, der har sten, så vi kan lave ovn. Jeg skal også bruge noget kul. Jeg har ikke fundet noget indtil videre. Jeg har ikke noget lys her. Og jeg har fundet noget, Perfekt. Jeg har en hel masse kul, jeg er i gang med mine af mine. Godt, så finder jeg mad. Hallo, Wow, de har haft sjov inde på den her server. Der er mega meget grief. Jeg dør lige om lidt. Kasper, jeg får din bil. Kasper, hallo, er nogen, du... der har noget træ. Hallo, jeg har halvt mad til. Vi Kasper, skal nemlig lave en crafting ja. table og chest. Og jeg har en halv mad til. Jeg har et halvt HP. Hallo, B.N. Jensen, må jeg lige få et træ? Jeg har fundet kul. Hallo, B.N. Jensen. jeg får kul. Jeg er mig, der er i gang med mine. Sig det bare. Hvad så? Jeg har fået en kul og det hele, og mad og det og køer og bil. Er nogen, der vil passe mig noget træ, eventuelt? Jamen, jeg har et træ. Jeg laver lige crafting table. Jeg har fundet kul og mad. Jeg har fundet et par steder, hvor der er mange dræge. Vil du ikke lige smide mig noget træ julegris? Jo, Jeg har fundet noget jungletræ. Nogen, der Jeg har har fundet en hel jungle. Hunkerbar og et halvt HP. Skal jeg tage alle de her sugarcanes, jeg har fundet? hallo, jeg har lavet chest. Ja, gør Tak, det er det. fint. Hallo, nogen, der er ovenklar. vi skal lave en ovn. Jeg vil Jeg har fundet et helt jeg ved ikke, om punkt. zombie. Hallo, jeg har mistet mad. Kan man godt skrive skråstreg back? Ja, du kan skrive, ja, det kan jeg tror godt, du kan skrive home. Jeg står... Jeg bliver angrebet af zombier. Jeg bliver mad. Fordi jeg har en halvanden i hunkerbar og et halvt liv. Hallo, bare tilbage til mig. Så er der en eller anden, der prøver på at dræbe mig nu. Jeg skriver lige noget i Ja, chatten. det er tandfen. Han slår bare i Ja, tandfen, lad være med det Det er der. ikke ham, du er en helt anden en. Nå, Hallo, jeg er nede af mig, så det kan ikke være mig. Nå, okay. det er undskyld. Dammit, nu kommer Vend lidt. Jeg bliver angrebet af et skelet, og jeg har kun et HP tilbage. Det er fint nok, Ghost. Hallo, jeg har fundet mad. Lav Hallo, jeg huset dræber lige mig selv. Jeg udvider nu. Ja. Så prøver jeg... Er der I nogen... fik kul i ovnen, jeg har fundet mad. Ja, vi skal have en ovn hernede, og så skal vi have noget kul, så vi kan lave nogle torch, og så skal vi have lavet noget mad. Jeg har 10 kul. Ja.
Ham Hvor der, først... han har fundet en nederportal, og han har fundet en mega mange vilde og det hele. Hvad har du fundet med? Altså, jeg har intet mad mere. Jeg har intet hunger. Jeg Jeg har har fundet får. Og jeg har 3 liv, og jeg har intet hunger. Jeg er død alle sammen. Jeg har 2,5 liv, og jeg har Kom nu, vågen, sæt Så var der ovnen. ikke en idiot, der prøvede Sæt på at ovnen, skyde mig. Boss, du skal sætte Altså ovnen. ikke nogen af jer, men en eller anden, ham der skrev lige... Boss, du skal sætte ovnen. Jeg har en kom, jeg har mega meget sådan noget mega ting. Boss skal sætte ovnen. Var der Hvor noget? som helst, hvor som helst. Hvor som helst. Og så sæt noget lys. Ja, for guds skyld, jeg kan ikke se en skid. Sæt noget lys. Jeg kan ikke Så skru op for jeres strike. Nej, Hallo? Jeg har fundet lidt mad. Tak. Nej, Over det, ja. brug det der træ. Lav det om. Jeg skal bare have det er fint. Jeg har fundet lidt mad. Godt. Jeg har også fundet rigtig mange gulerod. Nogen, der mangler mad? Ja, jeg gør. Nej, jeg har intet hunger Okay. tilbage. Dem Jeg der... har fundet kul. Jeg har fundet kul. Oh my god, det lækker der. Hallo med mig, der stod alt stille. Og nu kan jeg ikke se en skid igen. Jeg har brug for en pickaxe. Eller jeg har en halv mere. Jeg har en ellervis, jeg har en halv Hallo, jeg har seriøst brug for mad. Dem, der mangler mad, de kommer herop. De ved, hvordan det ser ud. Og så hopper de foran mig. Så giver jeg mad. Jeg har masser Hey, af jeg har mad. fundet kul, jeg har fundet kul. Jeg har en halv af hver skytter. Kasper. Kasper. Ja. Jeg har lige... Hallo, jeg har kun 3. Eller hvis du skal huske ikke at bruge alle guleroderne, fordi ellers så kan det godt være, at Du skal også der ikke er flere, vi skal også plante nogen. Jamen, jeg har også kartofler her. Jeg tager noget. Ellervis. Tandben, du skal ikke bygge for højt. Det skal også være symmetrisk. Hallo, Du skal ikke slå på mig. Der er monster, hallo, jeg har 3 liv, og jeg regenererer ikke. Der er monster, hjælp mig, jeg har ikke noget svær. Hallo, hjælp mig lige. Kasper Monster har brug for mad. Han har en mad tilbage. Monster, hvor er du henne? Han er Ben Jensen. Det er ham der, de bag dig med en lille bluse. Han er Ben Jensen, de bag dig. Fremad foran dig. Hvorfor lægger alt hos mig? Ja, nu fik den forkerte Niklas. Ja, tak Niklas. Tusind tak. Yes, Jeg det kan er lave nogle fakler, hvis det er. Jeg har brug for mad. Hallo, med mig, der står alt stille. Ja, men I skal i hvert fald ikke grief, for nu har jeg lige hørt 18 griefet. Hvis der er nogen der... Jeg har brug for mad. Dude. Hallo, jeg har søgt brug for mad. Hallo, brænd lige kartoflerne, eller hvis... Kasper. Hallo, kom lige ned i mine og brænd kartoflerne. Kasper, vent. Kasper. Nej. Og gem lidt, fordi at vi skal jo have nogen at få. Eller er der nogen, der har noget mad? Jeg dør nu. Ja, her. Hvor er det? Til lige stille. Jeg skal høre, hvem der dør. Til stille. Jeg er skole. Hvor er du henne? Jeg kommer. Oh shit, silverfish. Fuck! Og jeg skal væk. Og jeg har kun 3 liv. Det er mig, der hopper. Jeg har ikke ret meget mad. Jeg døde. Kender noget for det. Jeg dør nu, guys. Okay, jeg dør også. Sune. Det går ikke dårligt. Det er ikke folk, jeg er død en gang, og jeg vidste mig næsten, at jeg fik, men jeg har fået det igen. Jeg blev min røg ud. Hallo, det er egentlig ret godt at dø, fordi så får man fuld mad. Kasper. Ja, hvad? Hallo, de skriver, Ja, I siger- at ikke må... I siger alle sammen mit navn, så det er ikke Er fair. der ikke ud efter mad med mig? Lad være med at snakke i munden på hinanden. Ja, hallo, dem der sidder og roer, det er faktisk pisse nederen. Og jeg tror også, det er nederen for dem, der så ser det. Prøv at tænke på det. Hey, jeg har ikke fået mine kartofler. Ja, Hey. men Okay, jeg dør nu. jeg giver... Ja, hallo, jeg har ikke fået noget mad nu. Nå, sådan der. Jeg har fået. Ja, tak. Jeg mangler mad. Ja, men jeg har ikke særlig meget mere nu. Giver jeg de her... Kasper. Kasper. Ja. Jeg har ikke fået noget mad endnu. Ud til Hallo, nogen jeg må få et svær eller sådan noget af, så skal jeg nemlig finde noget mad. Kasper. Jeg har rummet hernede. Kasper, jeg synes, det er kød her. Men det var Mikkel. Nogen, der har pickaxe. Alle, der har overskudende ting, de smider det ind i kisten. Jeg kan ikke finde hjem. Hallo, jeg har kul. Jeg har allerede kul. Jeg får den 5. Hallo, Ghost, må jeg få dit svær, så skal jeg nemlig finde noget mere mad. Men det var Nikolajs Må 2012. jeg have noget mad? Jeg har kun et halvt HP. Det var mit. Ikke slå hinanden, og ikke grief. Jeg har lige fået at vide af admins, at der er nogen, der griefer. Det skal I ikke. Hvis jeg finder ud af, hvem... Hallo, må jeg lige få et svær igen? Et svær? Jeg har ikke noget svær. Må jeg ikke få noget mad? Jeg har kun halvt HP. Jo,
Jeg smider det ind i kisten, og så håber jeg, at den der Jeg har tager også den. fundet et par kyllinger nu. Ja, Det godt. lyder godt. Så kog det. Og så andre, I lærer med at stå og rende rundt. Lav noget. Og nogle Resten- æg, så kan jeg lave en automatisk farmer. Perfekt. Hallo, må jeg ikke få dit ekstra der? Jeg skal komme til. Jeg er lige ved at kunne hele. Ikke? Ja, det var Hallo? Det er nok, er det ikke? Til noget tid. Jeg er død. Og serveren den bugger for mig nu. Altså, der er nogen, der bare står og glor, og så er der andre, som faktisk laver noget. Jeg laver Jamen, noget. jeg prøver at få det svært af men han gider ikke give mig det. Åh, fuck. Au. Så her. Så ligger der noget i bag dig. Han får svært. Vi skal han Martin mangler noget mad. Ja, jeg har lagt det ind i kisten, jeg har, og så må der er nogen, der er ude og skaffe mad. Ja, Her, du det får er der lige hele tiden. noget mad. Det er der helt tiden nogen, der har. Tak. Jeg har stadig mega meget mad. Er der nogen, der har noget mad? Er der nogen, der har noget mad? Jeg har et hjerte. Ja. Nej, det er der ikke. Man kan ikke gå back. Kasper. Ja. Hallo, Så er vi vi bare skal sende nede. vi skal sende Mads ud og hente mad. Ja, ud og hente mad, i stedet for at stå og glo. Må jeg låne et sværd? Må jeg låne et sværd, så henter jeg mad. Jeg lover, jeg skaffer helt vildt meget. Jeg henter over mad. Kasper, jeg hjælper dig med at mine. Jeg dropper et sværd. Hallo, hvem er det, der også henter mad? Så kan vi nemlig løbe sammen. Ja, og så er sted. Nej, der er B.N. Jensen. Skal vi finde mad? Ja, jeg er i gang med at lave træer. Hvad laver Hallo, du? Tandfen dræbte en. Hallo, Tandfen. Nej. Mig. Nej, gjorde jeg. Jo, du gjorde, det stod i dit navn, jeg er jo ikke dum. Nej, seriøst, gjorde jeg. Jamen, våben mit sværd. Jamen, nej, jeg var Ej, det er kraftedeme med løgn, mand. jeg gik hen ind foran mig, for jeg var i gang med at hugge noget. Er der en, der har brug for mad? Okay, det er orden. Nej, jeg har fuldt HP, mangler Yes, kun jeg har én fundet iron. Godt. De Perfekt. passer mad, så kommer Rul ned til det. kisten. Kom ikke, vi går ud og Det finde skal jeg mad. nok. Gør så mig, fordi jeg har svært det. Hallo, Jeg har, Jeg er godt på vej. dig der dræbte mig. Jeg skal have mine ting tilbage. jeg har dem ikke, det har ham der Philip. Jeg tager den fra. Det går bedre nu. I skal bare lige forstå, at man selv må gerne skal lave noget for, ikke? Man kan ikke bare få. Ja. Jeg har nemlig selv skaffet mit mad, og så har jeg givet meget væk. Så er der nogen, der tog min mad. Der er nogen, der kan Okay, min mad. så kan du lave videre mig. Jeg ved, du er god til Hvis det. jeg skal få mad, så kom til mig. Jeg kan få den helt Det tiden. ser godt ud nu. Træner for vores base. Så har jeg brug for din hjælp. Ja. Fuck, der er mange inde på serveren her. Okay, Husk lige, at da vi er i gang med YouTube. Jeg skal nok knække den. jeg går ud og laver mad. Hvis der er nogen, der finder redstone, Ja, så skal Mario have det. Mario er rigtig god til redstone. Hvad synes du, når jeg har... så tænk mig at lave en løsning på vores madproblem. Hallo, Kasper? Ja. Jeg laver en En automatisk. af gangen, en af gangen, en af gangen. Kasper, det er mig, Jonas. Jeg har Ja. lagt det Og der er en heks, der er en heks. Jeg har Ja. noget. Tig stille, prøv lige, hvad siger du? Det er mig, der lader kul ind i ovnen, så vi har noget. For jeg faldt i noget. Ja, det er pissegodt. Hvis skal der også bare- er hvis nogen, de der finder hele æg, så tiden- ikke smid dem gennem dem. Når vi spiller så mange, så skal der hele tiden hentes mad. Det er simpelthen alle Jeg går priserne jeg mad. går ud og henter noget mad Men nu. det er også det, min plan er. Ja, jeg skal bare lige hurtigt dø, så jeg kan få Jeg er i gang med at se om skaffe kul. 5 liter sprang. Hallo, Kasper, jeg har noget mad på mig. Jeg har rundt 3 stykker kød med. Ja. Jeg går ud og finder mad. Det gør jeg også. Jeg er ude på mad igen. Jeg dropper lige et sværd, jeg dropper et sværd. Dreng, hvis der er en, I her kan se fra den nye